Godt venner. Formålet med denne video er at introducere jer til hvordan I kan bruge testdatabasen, som er blevet lavet på baggrund af de test I lavede i testrunde 1 og de tests der er blevet lavet de tidligere år. Derudover så vil jeg gerne vise jer lidt omkring hvordan I kan bruge nogle meget simple funktioner i Excel til at løse teamopgaven, som bliver stillet i den fysiologiske forelæsning omkring arbejdskraftanalyser. Først så viser jeg lige testdatabasen. Åbner filen her. Og det er en makrofil, det vil sige at der er indskrevet nogle forskellige funktioner i Excel-filen. Nogle skal måske for at få det til at virke aktivere makro, og det gør man inde under vis, hvor man kan se makroer herovre til højre. Når I kommer ind her, så kommer I ind på selve databasen, som I kan se her, hvor der er indtastet de forskellige spillere og resultaterne fra jeres test. Men det er ikke som sådan det her område, I skal bruge, men til gengæld søgefunktionen, som ligger i databasen. Når jeg trykker Home, så kommer jeg hele vejen til venstre i arket, det vil sige over til kolon A, og det er herover I skal lave jeres søgning. Det man kan se her er den grå linje her, som er søgefeltet, eller søgekriterierne, som man kan indtaste for den søgning, man gerne vil lave. Nedenunder, der kan man se resultatet af søgningen. Hernede, der kan I se de forskellige testpersoner, som søgningen den kommer frem med. Der kan man se, hvor mange resultater der kom. Og ovenover linjen, den markerede linje her, der kan I se gennemsnittet af de tal, som står i en kolonne, den minimumsværdien og maksimumværdien. Så når jeg gerne vil søge på et eller andet her, så skal jeg give databasen nogle forskellige oplysninger. Hvis jeg ikke taster noget ind, så tager den alt inden for den kategori. Så det jeg taster ind her, det er altså, jeg vil gerne se data fra årgang 2015, altså jer, i år. Taster jeg Enter. Så kunne jeg godt tænke mig at se fra første testrunde. Og jeg kunne godt tænke mig at se for alle hold. Derfor så sletter jeg det et tal, der står her. Trykker Enter. Jeg kunne godt tænke mig at se for alle køn. Derudover så kan jeg vælge, hvad jeg gerne vil se herovre ved de forskellige resultater. Når der ikke står noget, så kommer alle frem. Det vil sige, uanset om man har et resultat, som I kan se her, eller ikke har et resultat, så kommer man frem i søgningen. Hvis I kun vil have dem, der har et resultat, kan I vælge at kopiere den her linje op med større end 0. Det vil sige, så er det kun dem, som har et resultat, der er større end 0, som kommer frem i søgningen. Gør man det for alle, så betyder det også, at er der en test, man ikke har et resultat i, så vil man ikke komme frem i nogen af søgefelterne. Yes. Men jeg går tilbage her og siger, at jeg har tastet ind, det skal være for 2015. Det skal være for det første testrunde, og det skal være alle hold. Når så jeg indtaster mine søgekriterier, trykker jeg på Ctrl F, eller Command F, hvis jeg har en Mac. Det gør her. Så kan I se, at nu finder den rigtig mange personer. Og det er altså alle fra den her årgang, som den har fundet i alt 73 testpersoner. Og I kan se herover, at nogle de har ikke registreret deres data, fordi de ikke har lavet testen. Og nogle har registreret nogen har registreret alle. Så det er altså den måde, man søger i databasen på. Jeg kunne også vælge at sige, at jeg vil gerne se resultaterne fra 2014. Så trykker jeg Enter der, og så trykker jeg Ctrl F. Der kan
kan se, at vi har 75 resultater. Altså de tal, som blev registreret sidste år. Vi går lige tilbage til årets årgang, så vi tager 2015. Den her gang kunne jeg godt tænke mig at kun se kvinderne, så jeg trykker K herover, mænd og kvinder, og trykker Ctrl F. Og så kan jeg altså se, at der er registreret 21 kvinder, og I kan se deres data her. Det vi så kan se, hvis vi for eksempel tager kropsvægten her, det er, at den gennemsnitlige kropsvægt er 67,07 kg. Den mindste registreret er 58,6, og den højeste registreret er 76,8. Og det samme kan man så se for sprint 5 meter. Det er altså den første test. Det kan vi se ved et tal til sidst her. Og det er altså tiden på 5 meter, tiden på 10 meter i den første test, tiden på 20 meter i den første test. Så har vi den anden test, tiden på 5 meter, på 10 meter, på 20 meter. Og så kommer de forskellige resultater herover. Her har vi counter movement jump. Counter movement jump med halv kropsvægt. Nu kommer rækkehøjden. Jump and reach, det vil sige, hvor højt man kunne springe op og række. VO-test resultatet. T-test resultaterne. Og så kommer nogle røde tal herover. Og de røde tal, de viser nogle beregnede værdier. Så I kan se her beregnet hoppehøjde. Så de tal, der står her, det er altså ens jump and reach på forsøg 1 minus ens rækkehøjde. Det vil sige, for den her version er det 256 minus 220, det er altså 36 i tyngdepunktsløft eller hoppehøjde. I de tre, I kan se herover, der har vi den her ratio mellem counter movement jump og counter movement jump med halv kropsvægt. Den måde, den lige er regnet ud på her, det er counter movement jump i første forsøg i forhold til det første forsøg med halv kropsvægt. Det vil sige, at det er altså ikke det bedste, der er taget her, men det første forsøg i forhold til det første forsøg med halv kropsvægt, er det så det andet counter movement jump forsøg i forhold til det andet forsøg med halv kropsvægt. Godt. Så det er altså de resultater, som I kan se i databasen, når I søger. Hvis vi går over til opgaven, som I bliver stillet, så er det altså, at jeres team skal lave en profil, dels af jeres eget team, men også af de andre teams i ligaen. Og det I skal bruge, det er Excel, og I skal finde gennemsnit, minimum og maksimum. Og de parametre, som I skal gøre det for, det er kropsvægt, rækkehøjde, sprinttest, counter movement jump er kropsvægt, jump reach, T-test og VO-testen. Og den måde, som I gør det på, det er ved, at I laver et nyt regneark. Laver et nyt ark. Og vi siger, at dem jeg gerne vil undersøge lige her, det er team nummer 1. Jeg skal blive team 1. Og den parameter, jeg gerne vil undersøge, det er counter movement jump. Så skal jeg have fundet counter movement jumps resultaterne for team nummer 1. Så jeg går ind i min database her. Og det er for årgang 2015. Og det er altså team nummer 1. Og det er både mænd og kvinder, så jeg sletter kodet herover. Så nu finder jeg altså resultaterne for team nummer 1 i år. Så jeg går ned, og så trykker jeg Ctrl F. Jeg kan se, at der er 9 resultater for team nummer 1. Det jeg var interesseret i, det var counter movement jump, så jeg går hen og finder resultaterne for counter movement jump. De ligger her. Og så markerer jeg lige dem. Og så kopierer jeg dem. Det gør jeg ved at trykke Ctrl C eller Command C på en Mac. Og så går jeg over i et nye regneark, jeg har åbnet. Og her kopierer jeg dem ind ved at trykke Ctrl V eller Command V. Og det jeg nu er interesseret i, det er at finde det bedste forsøg for alle personer. Så i hver række, der flytter jeg lige det bedste forsøg over under counter movement jump. Jeg flytter ved at bruge klip-funktionen Ctrl X eller Command X og sætter dem ind herovre ved at trykke Ctrl V.
Så på den måde så finder jeg altså lige det bedste forsøg og rykker det over. Godt. Så nu har jeg isoleret de bedste forsøg. Resten skal jeg ikke bruge. Så den markerer jeg lige og sletter. Det jeg nu er interesseret i, det er at finde gennemsnitsværdien. Det vi kalder mean på engelsk. Og jeg er interesseret i at finde minimumværdien. Og jeg er interesseret i at finde maksimum. Og der kan Excel hjælpe os med nogle lette formler. Det vi bruger, det er formelfunktionen, som I kan se her ved fx. Jeg trykker på fx, og det jeg er interesseret i, det er altså gennemsnitsværdien eller middelværdien. Så jeg vælger middel og trykker OK. Og så kan jeg så se her, at jeg skal definere, hvad er det for et område, jeg gerne vil have middel over. Og hvis man trykker på den røde pil her, så kan man markere det område, man gerne vil have middelværdien for. Man kan også taste dem ind. Nu har jeg markeret dem. Og så trykker vi Enter. Og hvis jeg så trykker OK hernede, så kan I se, at den gennemsnitlige hoppehøjde i movement jump for time nummer 1 var 37,5 cm. Jeg vil også gerne finde minimumværdien. Igen så kan jeg gå ind og trykke på fx. Og her kan I se, at det er de seneste anvendte kategorier. Og der har vi ikke minimumsværdien. Det jeg så kan gøre, det er, at jeg kan vælge alle. Det er alle kategorier, og så kan jeg søge heroppe. Jeg vil gerne have minimumværdien, så jeg trykker min. Og søger, og så får jeg den her min, og der står den returnerer det mindste tal for værdicellet. Så trykker jeg OK. Og igen, så vælger jeg hvilket område, der jeg tager minimumværdien over. Trykker Enter, trykker OK. Så kan vi altså se, at den mindste hoppehøjde, det var 26. Jeg kan også vælge at indtaste her, hvis jeg trykker lig med, så fortæller jeg Excel, at jeg gerne vil indtaste en funktion. Og så kan jeg skrive max, og I kan se, når jeg begynder at skrive her, så kommer den med nogle forslag. Jeg vil gerne have maksimumværdien, det vil sige, at det er den her max. Når jeg dobbeltklikker, så beder den mig om at definere, hvor skal det være henne. Igen, så trækker jeg lige her nogle områder, og så skal jeg lige slutte af med en parentes. Inden jeg trykker Enter, får jeg at vide, at maksimumværdien den var 44. Så på den måde så har jeg så fundet de værdier, som jeg er interesseret for Count Movement Jump. Så kan jeg så gå videre og gøre det samme for Count Movement Jump. Plus kropsvægt. Jeg kan gøre det for body mass. Jeg kan gøre det for jump reach osv. osv. Det vil sige, at jeg finder altså gennemsnitsværdierne for de forskellige parametre for hver enkelt time. Så når jeg gerne vil finde den for time nummer 2, så går jeg tilbage i min database, og så søger jeg her på time nummer 2, trykker Ctrl F. Bum, så har vi 10 værdier fra time nummer 2. Så det deler I altså ud i gruppen og får lavet de her beregninger. Og det der så er opgaven, det er at kigge på, er der forskelle mellem jer og de andre teams på nogle af de her parametre. Hvordan kommer de til udtryk? Og her kan det være en god idé både at kigge på gennemsnitsværdien, men også eventuelt kigge på de enkelte værdier og sige, er der nogle spillere, som har nogle specielle styrker, dels på vores eget team, eller på de andres team, og hvordan. Og så derudfra vurdere, hvordan kan I udnytte de styrker, eller dem op for dem, til højde for dem. Så det er det, der ligger i opgaven, når man søger i databasen. Der. Her.
Så kan I se heroppe, der springer den over nogle kolonner. Der kan man faktisk lige markere de 2 kolonner, og så højreklikke og trykke vis. Kan I se, hvilke spillere det er, som det drejer sig om. Men når man søger, normalt så er navnet ikke så vigtigt. Derfor så skjuler vi dem lige. Godt. Det er altså den måde, den her del af databasen fungerer på. Derudover så har Kurt været så sød at lave nogle beregninger, hvor man kan lave sådan et spindelvæv, som I kan se herovre, og se hvordan ligger vi i forhold til de andre. Og den har jeg udviklet en lille smule på, så den ser sådan her ud, den som I kan gå ind og bruge. Det man kan se her, det er, at der er tastet nogle referenceværdier ind. De referenceværdier, det er gennemsnitten og minimum og maksimum for de test, I har lavet i år. Det vil sige kun for jeres teams. Og det man så kan, det er, at man kan taste sine egne værdier ind. Der har jeg for eksempel taget værdierne for Carnot-Jump, som jeg lige har lavet, og tastet ind. Og det som Arke så gør, det er, at den tager de her værdier, så udregner den herover, hvor stor en procentdel min gennemsnitsværdien her er i forhold til den maksimale værdi, der er blevet målt på hele årgangen. Det vil sige, at det her teams gennemsnit på 37,5 svarer til 55% af 51 cm, som er det højeste Carnot-Jump tyngdepunktsløft, der er blevet målt. Og den kan man så se tastet ind herover. Nu ser de her streger meget mærkelige ud, og det er altså fordi, at jeg har slettet de andre værdier her. Derfor så vil derfor er der kommet nogle negative værdier i udregningen herovre. I kan også sætte andre værdier ind end dem, der lige er her. Det, der er vigtigt, det er, at man lige definerer her, om det er den laveste værdi, om det er godt at have en lav værdi, eller godt at have en høj værdi. Det er det, der er skrevet her, hvad er bedst, lavest eller højst. Så for eksempel i sprint er det godt at have en lav værdi, altså en hurtig tid. Derfor er det indtastet, at lavt er godt her. Det har en betydning for, hvordan tallet bliver udregnet, altså hvilken af de her parametre, minimum og maksimum, som defineres som god. I Carnot-Jump er det godt at have en høj værdi, i når man sprunget så højst muligt. Det jeg så har gjort, det er, at jeg har lavet den her kolonne, som er gennemsnitsværdierne i forhold til det, der er defineret som det bedste. Det vil sige, at her kan I se den sorte her, det er gennemsnittet for hele årgangen. Og så kan jeg så gå ind og se, hvordan ligger vores hold i forhold til årgangen. Og her har jeg taget et af teamsene og lavet et eksempel, hvor man kan se, hvordan man ligger i forhold til gennemsnittet. Så det her team, de er altså langsommere end gennemsnittet i T-testen. Til gengæld så er de lidt bedre end gennemsnittet i jo-jo-testen. Godt. Så I kan altså gå ind og indtaste jeres værdier her. Hvis I vil gøre det individuelt, det kan I også gøre. Så indtaster I jeres værdier herovre i den kolonne, der hedder mine. Og så vil I altså få et individuelt edderkoppespind og se, hvor jeres styrker ligger henne i forhold til gennemsnittet. I kan selvfølgelig også vælge at ændre referenceværdien, hvis det I gerne vil referere til er NBA-spillere eller nogle af de studier, som I har læst, så kan I ændre på referenceværdierne her, og på den måde se, hvordan I ligger i forhold til Så det var lidt om, hvordan det her med at få lavet den her graf, det fungerer. Yes. Som sagt, når I arbejder med teamopgaven, så er det vigtigt, at I forholder jer til arbejdsspørgsmålene, sådan at I gør nogle overvejelser omkring, hvordan kan vi udnytte den information, som vi skaber os igennem testene. Godt, det var det hele herfra. God arbejdslyst.